Hey YouTube, eller nu ser hvad, ja. Og velkommen til den her video, som måske kan jeg godt se hvad det er, med hvad der nu står nede i hjørnet. Det her det er Call of Duty Advanced Warfare, som jeg så har fået, som jeg sagde, jeg havde fået bestilt. Så jeg fik det selvfølgelig på dagen det udkom. Og jeg spiller det på PlayStation 4, som jeg nu har. Bare venter på at begynde. Det kan sikkert, jeg kommer til at sige så meget. Så jeg tror, jeg er ikke så skide god til det. Så jeg har heller ikke så høje streaks på. Det går vel nok. Fuck, jeg har fået den der øje. Fuck noget. Jeg har fået noget øje, jeg er sikker på. Så ja. Så får jeg løber herover. Den er banen den forbi af det. Jeg har kun spillet med en time. Det anbefaler, så bliver det lidt. Fuck, hvor er dårligt. Fuck. Surprise. Ainda. Ja, skal jeg så nej. Jeg skulle reload. Jeg ved ikke om jeg kan noget på ham. Okay. Det er lige meget. Jeg må bare min streak til dig. Kraftigt med under det på hendes blok, og så går jeg på. Ja. Jeg har sat på, at der ikke er en eller anden, der kommer til at crash. Det siger de nok alligevel ikke nu. Alles splash streaks after the håber på det er noget for dem. Tænk der. Jeg tænkte der. Jeg håber på at komme herhen. Tydeligvis ikke. Damn. Det er jo ikke så meget på. Det er ikke særlig fast pace det her lige nu. Nok fordi jeg ikke er så. Jeg gør det særlig meget selv fra at det bliver så fast pace. Jeg føler det er lidt dumt. Jeg ville bare lige pludselig springe af ud. Hovedet på mig. UAV ready. Our UAV is online. Løb din. Care package on standby. Jeg kan nå lige at få care package, så tæt på at få den anden mand. Den skal smide med. Jeg skal smide den et sted, hvor... Der. Så. Smid den bare lige der. Tak for det. Friendly UAV anti-personnel system ready. We're winning this fight. Your team controls the anti-personnel system. Lad os så finde ud af, hvad det er. Jeg ved nemlig ikke. Ja. Super. Der er flere. Der er nogle derovre.
Tak. Jeg skal begynde at bruge det der med, man kan gå til siden. Hvor det er der. Shit. Okay. Ej, cheese, jeg er næsten på nogle gæld. Nu skal jeg spille lidt for... Nå. Du er bare skæld. Det er jo helt fint. Tak fordi I så med. Min score var 11-4. Det vil sige mit smukke gæld. Det var sådan smukt. Tak fordi I så med på den her video. Husk subscribe og like for flere videoer. Ses.